sammen. Velkommen til min kanal. I dag der er det juleaften, og what, jeg glæder mig. Det tror jeg virkelig også, I gør. Men jeg har lavet den her collab sammen med Camille Richardt, som også er her på YouTube. Og hun er en super, super skøn pige, og vi har begge to lavet en Get Ready With Me her til juleaften, hvordan vi skal se ud til juleaften. Og når jeg har set den her video, så må jeg meget gerne spørge ind og se hendes bagefter. Der er linket hendes video nede i beskrivelsesboksen. Jeg håber egentlig bare, at I kan lide den her video, og så må I have en rigtig glædelig og god juleaften.